Jeg hedder Pernille, og jeg hjælper virksomheder med at implementere bæredygtighedsledelse i deres virksomheder. Ikke kun ledelse, men også processerne, politikkerne og metoderne. Jeg er oprindeligt uddannet inden for afsætning, markedsføring og kommunikation. Men i slutningen af 2021 blev jeg klar over, at jeg manglede nogle kompetencer, når jeg skulle rådgive mine små virksomheder i, hvordan de kunne implementere bæredygtighed i deres virksomhed. Og det var sådan set derfor, at jeg valgte at tage en mini-MBA hos Aros Business Academy. En mini-MBA i Sustainability Management. Uddannelsen har givet mig rigtig god viden om de grundlæggende principper, der er i bæredygtighedsledelse, og hvad det er, virksomhederne skal forholde sig til, når de skal implementere ESG i deres virksomhed. Den har samtidig givet mig en rigtig god ballast i forhold til fortolkning og implementering af de her lovkrav, som EU udruller nu her og har gjort i den seneste tid. Og det er jo lovkrav, som virksomheder, selvom de er små og ikke rapporteringspligtige, bliver nødt til at forholde sig til i et eller andet omfang. En af mine tidligere kunder er Coffee by Storm. Vi har arbejdet sammen sidste 1,5 års tid og har implementeret hele ESG-paletten. Vi er ved at afslutte første fase med en komplet CSR-rapport. Coffee by Storm leverer førsteklasses kaffeløsninger til kontorer, kantiner og caféer. Vi startede for alvor vores bæredygtighedsarbejde i januar 2023, hvor vi skulle udarbejde nogle konkrete handlingsplaner for vores bæredygtighedsindsats. For det her tidspunkt var der ikke særlig meget lovgivning på plads. Vi havde Pernille med fra starten, og hun var rigtig dygtig til at finde ud af, hvilken lovgivning der gælder, og som kommer til at gælde inden for det her område. Hun har været en utrolig stor støtte for os og en inspiration for os, både i forhold til at motivere os og i det hele taget hjælpe os med at få projektet i mål. Vores samarbejde det stod på i 1,5 år og mundede ud i, at vi i sommeren 2024 udgav vores første bæredygtighedsrapport. Efterfølgende så er vi så heldige, at vi også har fået tildelt Herlev Kommunes grønne erhvervspris, som vi modtog for hele vores bæredygtighedsarbejde. Og det er vi utrolig stolte af. Samarbejdet med Coffee by Storm har været rigtig godt, blandt andet fordi de er og har været enormt ambitiøse på vegne af den bæredygtige agenda. Men hele vores ESG-arbejde er opsummeret og beskrevet i vores CSR-rapport, som Herlev Kommune jo så har vurderet til at være rigtig god, fordi vi har vundet kommunens bæredygtighedspris. Og det er jeg mega stolt over.